Jamen, velkommen til testen af den her Hopsan H501S. Jeg vil faktisk godt lige starte med at vise skærmen, for jeg synes egentlig, det er meget fedt, at man ikke skal koble sin smartphone til, altså i den her billige prisklasse, hvor vi er. Det kan være, at du har glemt dit USB-kabel, eller ikke lige fået lavet din telefon op. Jamen, så skal du altså sådan set bare tænde for controlleren og gå i gang med at flyve. Og den beder os om at kalibrere GPS'en, så det synes jeg da lige, vi skal gøre som det allerførste. Og det er bare lige et par gange her vandret med uret. Og så skal man lige holde den lodret med kameraet, der peger ned mod jorden, og lige dreje et par gange. Og når lamperne de holder op med at blinke skiftevis grønt her, så er vi faktisk klar til at flyve. Og det er vi nu. Perfekt. Og vi armerer motorerne ved at lige holde ned her i hvert hjørne. Sådan. Og så er det ellers bare at lette. Whoopty. Og jeg sætter den lige på GPS hold. Og det gør jeg, fordi så burde den faktisk holde dronen rimelig stabilt op i luften. Der er 12 GPS'er lige nu på dronen. Og den her controller, jeg holder i hånden, den har 9 GPS'er. Og den holder det faktisk rimelig stabilt. Nu er det også helt vindstille her, hvor vi står. Men det gør den faktisk rimelig godt. Så lad os da bare lige prøve at lette lidt og flyve lidt omkring. Den kan, i Danmark der må det jo lovligt flyve op til 100 meter, så der er ikke rigtig brug for ret meget mere end det. Rangen på den er omkring en kilometer, har jeg set inde på YouTube. Igen herhjemme i Danmark, der skal du altså kunne se din drone, der hvor du flyver. Men nu flyver vi lige en cirkel hen over os her, og det klarer den jo sådan set rigtig godt. Og det er en fin lille størrelse, der er nem lige at have med i bilen eller i tasken. Og man kan virkelig mærke det her lufttryk, når vi står under den. Det er faktisk meget sjovt. Og sjovt, altså det er sådan set det, der er kendetegnet for den her drone, fordi som man kan se på de indbyggede billeder her, altså kameraet, det er ikke lige noget, du skal bruge til, hvis du skal leve af at tage dronefilm. Der er en del fortegninger i linsen. Det er sådan en fish-eye-effekt, men det er altså også en drone i den billigere ende. Der er ikke nogen gimbal-stabilisering, så det hele det ryster en lille smule. Men det er netop en drone, du bruger til at have det sjovt med. Det er det, den er lavet til. Og så skal man heller ikke være så ked af det, hvis man som ny dronepilot styrter. Det vil være lidt trist at miste en drone til 10.000 kroner. Der er det lidt nemmere med en, der er nede i den prisklasse her. Så kan man altid købe noget lidt dyrere udstyr senere. Hvad er der ellers at sige om den? Den kan flyve i 20 til måske 25 minutter. Der er et 2700 mAh batteri med, der tager et par timer om at lade op. Det er jo også ganske udmærket. Controlleren her, den kræver altså 4 almindelige AA-batterier. Men når du stopper 4 gode Duracell-batterier i den, jamen så kører controlleren sådan set også i rigtig lang tid. Så meget manøvredygtig, hurtigt op og ned her. Der var det lige ved at gå galt, men det klarer den altså også fint. Og vi kan også lige cirkle lidt rundt om os selv her. Og lige nu er den som sagt i den her GPS hold mode, hvor GPS'en altså assisterer og sørger for, at den holder højde og ikke laver nogen ulykker. Men det kan du altså slå fra. Nu er vi i et lidt begrænset område her, så jeg skal ikke lave nogle ulykker. Der er træer rundt omkring os. Men du kan altså slå GPS'en fra og lave en slags sports mode, og så kan du altså lave alle mulige unåder, men det skal vi ikke ud i. Men nu lander vi dronen. Det er egentlig meget fedt med det her lys, der blinker op under den. Det gør også, hvis man har en aftenflyvning. Det er lidt nemmere at se. Men vi lander. Lige så stille og roligt. Whoopty. Og generelt så er der vist bare at sige, at det er sjovt til dem, der skal billigt i gang med en drone, som ikke vil styrte med en drone til 10.000 kroner. Det forstår man sådan set godt. Og controlleren endnu en gang
12 GPS'er har den forbindelse til på både drone og fjernbetjening. Det er faktisk ganske udmærket. Så den kan altså lande der, hvor den lettede fra, rimelig præcist, altså inden for et par meter. Og det er også det, den bruger, når den skal lave follow me.